Kunne du godt tænke dig en tilværelse som elitesportsudøver uden skader? Eller minimere chancen for skader? Jeg hedder Søren Denitsen, og jeg har en mission. Jeg vil rigtig gerne hjælpe danske elitesportsudøvere inden for alle sportsgrene med at blive de aller bedste. Jeg tror på, at vejen til at blive den bedste, det er selvfølgelig ved at fjerne de forhindringer, der er på vejen. Og jeg har snakket med en hel del elitesportsudøvere for at finde ud af, hvad er egentlig den største udfordring? Hvad er den største udfordring for dig lige nu? For langt de fleste, der er det skader, der fylder allermest. Enten fordi man har haft en skade tidligere, eller man frygter at få en skade, eller også er du måske allerede i et forløb, hvor du har en skade. Det betyder rigtig meget mentalt for den enkelte udøver, at have en skade, for hvornår kommer man tilbage? Og for hver dag, som du ikke er på banen, eller ikke er i træningslokalet, ja, så er det et skridt længere væk fra det mål, de sportslige resultater, som du går og drømmer om. Så hvad kan vi gøre for at få skaderne elimineret? Hvordan kan vi få skaderne ned, så du ikke får så mange skader? Eller endnu, altså når du får en skade, jamen hvad vil det betyde for dig, hvis du kunne skære, lad os sige, en måned af skadesperioden, eller en uge, eller bare en dag, hvis du kunne skære en dag for din skadesperiode, hvad vil det så betyde for dig, mentalt, men også fysisk, og for de resultater, som du gerne vil have? Regnestykket er meget simpelt, som jeg ser det. Kan du undgå skader, forebygge skader, så betyder det, at du kan træne mere. Du kan også komme til nogle flere kampe, og de to ting lagt sammen, eller de tre ting lagt sammen, ja, det betyder, at du kommer tættere på dit sportslige mål. I dag tænker du nok allerede, at du gør alt, hvad du kan for at undgå skader. Du tager de styrketræninger, som du skal for at bygge muskler op omkring de led, som er sårbare. Du har måske også nogle behandlere, som fortæller dig, hvad du skal gøre og ikke skal gøre. Og du forsøger måske også at restituere så godt som muligt. Men som elitesportsøver, så træner du sikkert rigtig, rigtig meget. Og der er sikkert dage, hvor du oplever, at du ikke restituerer så hurtigt, som du måske gerne ville. Det kan også være turneringsperioder, hvor der virkelig er pres på, hvor du godt kan mærke, at de sidste par dage på sådan et turneringstur der, jamen, der får kroppen ikke bare den restitution, som den skal til. Og så kan det være, at du bliver ramt af en skade. Men det kan også være, at du bliver ramt af en skade af forhold, som slet ikke har noget med dig at gøre. Det kan være, at du er i et holdsport osv., som har... Hvor de andre spillere har indflydelse på det. Og der kan du så gå ind og sige, jamen hvad kan du så gøre for at komme hurtigere tilbage? Udover selvfølgelig at gøre det, som din behandler fortæller, hvad du skal, og du kan gøre de øvelser, som du skal. Men kunne du gøre noget andet? Det jeg tilbyder lige i øjeblikket, her resten af juni måned, der har jeg 8 samtaler, som jeg tilbyder gratis til elitesportsudøvere i hele Danmark. Det er en samtale, hvor vi prøver at kortlægge, hvad er det for nogle udfordringer, du har med hensyn til skader? Hvad er det for nogle drømme, du har? Og ikke mindst, vil jeg kunne hjælpe dig med at kunne eliminere skader? Kan jeg hjælpe dig med at sige farvel og tak til skader, eller forkorte din skadesperiode? Hvis jeg kan det, så lover jeg dig, så fortæller jeg dig det. Men hvis du vil have en samtale med mig, så tag og skriv dig på hernede under, eller kontakt mig på en privat besked, og sig ja til en af de her samtaler. Som sagt, jeg har kun 8 tilbage i juni måned, så du skal skynde dig. Jeg glæder mig rigtig meget til at snakke med dig, så indtil da, have det rigtig, rigtig godt, og nyd det derude. Ja, god dag. Hej.